Ja, moin. Igen. Så er vi jo startet op. Vi er lige blevet enige om, at det er film nummer 65. Så vi har jo samme kameramand bag ved apparatet. Det er endnu så men trofast. Så hvad skal vi lave i dag? Jamen, vi har jo lige kigget gemakkerne igennem for at se, hvad har vi lavet og hvad har vi ikke lavet. Ja. Og nu har min bedre halvdel, hun har lige været på en lille ferie med sin girl gang i Østrig. Så derfor tænkte vi, hvorfor så ikke lave også en ret populær ret i Danmark, men opfundet i Østrig. Ja. En schnitzel. Wiener Schnitzel. Wiener Schnitzel, ja. Så meget kort historie. Ja. Fra Wien, og det er så næsten blevet deres hovedret. Det er nede i Wien i Østrig, at alle, der har været i Østrig, eller er der bor der, de skal jo alle sammen have Wiener Schnitzel på et eller andet tidspunkt i deres liv. Den kan faktisk laves, hvis det er helt rigtigt, så skal den laves kalveindelår. Hvor vi har indelår her, så skærer vi ellers nogle fine, tynde skiver af det, og så panerer vi det. Man kan også vende svinekammen, hvis vi lige forestiller os i billeder her. Vi vender svinekammen, så vi har sværsiden nedad. Så skærer vi lige filet nu. Det er jo fileten, det kan alle bedre se her. Og så skærer vi den ud i stykker, op på højkant, og banker forsigtigt ud. Og så har vi gjort lidt anderledes i dag. Vi har taget faktisk 2 friske svinemøbler. Og på samme måde halveret dem, og så simpelthen lige slået forsigtigt ud under en pose. Så kan den nemlig slås meget tyndere og fint. Så, men det er meget kort om schnitzel. Jeg tror faktisk de fleste, der ser det her, de har prøvet det, ja. Så. Vi har så gjort et andet alternativ. I stedet for at vi bruger den klassiske rasp, så har vi så valgt at bruge panko-rasp i stedet for. Og der er noget med det der panko-rasp der, som vi synes, det giver en lidt ekstra sprødhed på grund af, at den måde, de ligesom laver panko-raspen på, det er jo selve skorpen for noget franskbrød. De sådan ligesom finpudser, og så får det et eller andet speciel tørringstid, og så virkelig knus, så den har den her lækre sprødhed. Det er jo meget populært. Og det er jo meget populært. Det er jo noget, de laver i Japan, og jeg tænker, det er meget til de der rejer, de laver, og hvad de nu ellers har. Det bliver meget populært i Europa her de senere år, synes jeg. Og så lige frityren, og så sprødt og fint ned og færdig. Ja, det er sådan noget der. Ja. Så vi er lige i gang med at bruge en schnitzel af her i selve introen til schnitzel. Ja. Vi kommer til at lave nogle braskartofler, og så har vi lavet dem før, men vi elsker det jo. Det er lidt Liv à la France. De kalder den for franske ærter. Og det er jo med bacon, løg og selvfølgelig ærter. Og så har vi jo selve den klassiske også. Dreng. Ja. Og en ting vi bare slet ikke må glemme. Og det er syltede agurker af Mutti. Ja, Muttis syltede agurker. Præcis. De bedste vi kan få. Helsekosturene eller lavet med helsekost agurkerne. Og de var jo rigtig populære, da kameramanden var gravid og havde hovedpine. Og jeg vil sige, det var faktisk, vi kunne sagtens sætte det i produktion for det her. Et par skiver af det, så var hovedpinen væk. Alle folk vil være raske i løbet af... Ja, lige præcis. Så skal vi ikke bare gå i gang? Jo. Men en af grundene til, at vi ikke rigtig, eller jeg ikke rigtig har været med til Dresden af Pilgaard, det er på grund af den lille prut her. Ja. Jeg er jo blevet far, og det kræver jo lige, at man skal... Og jeg er blevet farfar. Og du er blevet farfar. Ja. Og så vi har lige... Chef Junior her. Ja, det er meget fint. Vi prøver igen. Ja. Kan du se her så? Men det kræver, at den lille Chef Junior her lige skulle lære at lave mad, eller hvad man nu skal sige. Ja. Men Bjarne, han har jo holdt produktionen i gang. Tak for det. Sammen med Mutti. Tak for det. Og så har vi jo opfostret hende her. Det er så den lille nye chef? Jo, det lille ratatouille. Ja. Lille Chef Junior.
Så måske om 10 år, så er det hende, der overtager her. Programmet. Ja. Yes. I hvert fald. Ha' det godt. Ja. Nå, som I lige har set lidt på billeder og sådan noget der, så har vi jo lige brunt stegt vores snitsel. Ja. Vi har vores franske ærter klar, og vores brasekartofler. Så nu vil vi lige anrette en lille portion. Og du kan se, det er jo lidt af en mopdreng, vi har her. Så tager jeg lige lidt franske ærter. Voilà. Voilà. Så tager jeg lige lidt mere. Det er jo altid det, der fylder rigtig godt på tallerkener. Det er jo de franske ærter. Ellers så kan vi jo få igen, kan jeg se. Præcis. Hæ? Og så Bjarne, han har lavet den klassiske, der hører til. Det er drengen. Ja. Som lige kommer på. Og Mine damer og herrer. en østrigsk schnitzel. Med meget dansk inspiration. Ja. Ja. Ja, Klassiker herhjemme på Røv, ikke? Ja, præcis. Så, Men det er jo så vores udgave af snitslen. ja. Og man kan jo lave det på mange områder. Og vi laver ikke om på det. Måske i morgen. Ja. Så, Tak for det, I har kigget med. ja. Og vi skal nok holde jer informeret sådan, hvornår vi cirka Er laver tilbage næste. igen. Vi lægger os aldrig fast på datoer og sådan noget, fordi der kan ske ting undervejs. Og, Præcis. ja. Og vi ligger jo kun på lige nu Instagram og YouTube. Ja. Da vi for noget tid siden fik hacket vores Facebook-side. Og Facebook er overhovedet ikke til at samarbejde med og giver ikke en lyd for sig. Til at vi kan få vores side tilbage. Så den er lidt tabt lige pt. Det kan være, der kommer om en åbenbaring, at de svarer måske om et par år. Det er ikke Så til gør vi det bare på vores måde, Ja. sådan er det var. Så vi hører på Instagram og YouTube. Og som man siger, god mad og ægte kærlighed. Det sammen. Og det gør det. Det gør det. Tak for den her gang. Pas godt på jer selv. Ja. Og tak til Ampai.